Ja, Anders, I møder jo City i morgen. I har mødt en del svære modstandere efterhånden. Er det her en af de svære modstandere i forhold til dem, I har mødt? Ja, altså vi har mødt rigtig mange gode hold, og der er ingen tvivl om, at City er også fantastisk. Måske ikke så meget som et hold, men i hvert fald individuelt har de nogle fantastiske spillere. Men altså, ja, de er fantastiske, og der er ingen tvivl om, det bliver svært. De begynder også at kan fornemme, at de kommer hen i den sjove halvdel af den her turnering, og så de vil selvfølgelig meget gerne videre. De har jo slået et par danske hold undervejs. Har I lært nogle af de danske holds fejl, og ved, hvordan I skal gribe den her kamp? Jamen, jeg synes egentlig, at generelt så gjorde begge hold det godt mod City. Det er klart, at vi skal forsøge at undgå at lave personlige fejl. Og ja, så har kampene vist, synes jeg, både for FCM's vedkommende og for FCK's vedkommende, at man får muligheder. Og dem skal vi selvfølgelig også forsøge at udnytte, og så må vi håbe, det lykkes. Du har jo haft nogle gode præstationer undervejs, og tipsbladet, de kalder dig Limfjordens Messi. Hvor meget fokus tror du, Manchester City har på lige netop din præstation i morgen? Ja, det ved jeg ikke. Man kan jo håbe, at de har undervurderet lige så mange af de andre, så de ikke har fokuseret så meget på os, men man må sige, at jo længere vi kommer hen, så har modstanderholdene nok mere og mere fokus på hvad vores hold kan levere. Men altså, det spekulerer ikke så meget, og jeg skal forsøge at gøre det, som jeg er god til, og så må vi se, om City kan lukke mig ned, eller de kan. Hvis du så leverer en god præstation igen mod City, lurer landsholdet så i baggrunden? Ja, det har jeg ikke spekuleret så meget over. Altså det vigtigste for mig, det er OB. Hvad der så skulle komme med andet, det er selvfølgelig bare dejligt, men altså det vigtigste er den kamp i morgen, og vi skal have et godt resultat med herfra. Ja. Hvad er det så for et resultat, I gerne vil have? Jamen altså, først og fremmest kan vi få scoret, så er det jo godt. Og hvis ikke det kan lade sig gøre, jamen, så er det selvfølgelig klart, at et smalt nederlag 1-0 vil også være foretræk, eller uafgjort selvfølgelig være helt fantastisk.